er sjældent, jeg tænker på det. Det er måske bare noget, der lige popper op i hovedet en gang imellem. Jeg ved det ikke. Nej, det tænker jeg ikke. Så er jeg sikker på. Jeg har faktisk ikke rigtig tænkt på det, før du spørger om det. Jamen, det er jo sådan den der åndssvage følelse af sådan udødelighed. Som om det ikke rammer en. Men det er jo også på en eller anden måde sådan at gøre det mere nærværende. På en måde at forholde sig til det. Forholde sig til det på ved at ryge, fordi man bliver mindet om det, hver gang du tager din pakke frem. At du kan få det rigtig skidt af det. Det med impotens, den er faktisk rigtig kedelig. Nej. Og jeg har godt tænkt på det nogle gange. Men nej, det er ikke sådan.